God dag og velkommen til en gennemgang af opgavesættet aflevering 14, hvor jeg vil starte med at gennemgå opgave 2, hvor det handler om at bestemme skæringspunktet mellem to linjer eller m. Når man bestemmer skæringspunktet mellem to linjer som sådan, så er det egentlig bare at løse to ligninger med to ubekendte, og man gør det derefter. Som du kan se, så har jeg her opgaven. Så har jeg gjort det, at jeg har ganget linje m med 2, for at de to de skulle have ens faktorer, det vil sige at de begge to indeholder 2x. Så har jeg trukket den ene funktion fra den anden, sådan her, og så på den måde så 2x minus 2x, det vil sige det giver 0x, så x'erne er ude, så har man altså en ligning med en ubekendt, og får resultatet af y er lige 1. Og så sætter man bare y-værdien ind i en af ligningerne. Her har jeg gjort i L, for så at finde x-værdien. Og så får man et x og en y-værdi, som så beskriver skæringspunktet, som viser sig at være 2,1. Så er der opgave 5, hvor det handler om at påvise, at funktionen x plus 1 i parentes gange Eulers-tal i x'ene er en løsning til dy dx er lige med y plus y over x plus 1. Og fremgangsmetoden her, det er at indsætte funktionen på y's plads i dy dx funktionen, differentialligningen. Og det kan man se, at jeg har gjort her. Og ja, når man så indsætter den, så hvis man reducerer den lidt, så bliver den til det, jeg har her. Og så differentierer man så den funktion, som skal være en løsning, og det har jeg gjort her via produktregnereglen, og x plus 1, det giver bare 1, så det er 1 gange Eulers-tal i x'ene differentieret, og den anden det er Eulers-tal i x'ene plus den anden udifferentieret, og det er sådan her, og det giver så e i x'ene plus e i x'ene gange x plus 1. Hvis man så prøver at indsætte den differentierede funktion på den anden side af lighedstegnet, som jeg har gjort her, så kan man se, at de to er lige med hinanden. I forhold til, hvis man sætter den udifferentierede ind på differentialligningen, så får man jo det her resultat, og det er så det, jeg har skrevet her. Og det er det samme som den funktion, som skal være en løsning differentieret. Så på den måde kan man se, at det er. Så er der opgave 6, den er nok bedst forklaret, hvis man kigger på selve opgavesættet. Her har man en skitse af de tre grafer, og som man kan se, så er opgaven at finde ud af, hvad for en der er den afledte funktion til funktionen f. Og ja, det er meget simpelt, det er bare, at der hvor f den er stigende, som den er fra 0 til, ja, der er ikke nogen tal på, men som der er herfra og hertil. Der skal den afledte funktion, eller den differentierede funktion, den skal være positiv. Og det er der kun en af dem, der er, og det er funktionen g. Ligeledes, altså man kan bekræfte ved at se, at når den stiger igen, så kommer den over 0, og der hvor toppunktet er, så skærer den 0, det vil sige, at f har en hældning på 0, og den differentierede er dermed lige 0 i forhold til anden aksen. Det er de dog begge to, men kendetegnende er det, at når denne her er f er faldende, så er g under første aksen, og det er derfor det er. Så kommer vi til 11, hvor vi har en cirkel og en linje, og så er det så at finde afstanden fra cirkelens centrum til linjen L. Det kan man se, jeg har gjort her. Og først og fremmest, så altså det man skal have fat i her, det er at man skal bestemme afstanden fra et punkt til en linje. Det er den fremgangsmetode, der benyttes. Og cirkelens centrum er jo selvfølgelig et punkt, og hvis man kigger her, så kan man se, hvad det punkt er. Det er 24 tal, 2 er 1, og så bare det omvendte. Det vil sige plus 2, minus 1. Det er det punkt, som jeg også har skrevet. Og afstand
til linjen. Linjen har vi her 3x plus 4y minus 7 er 0. Og det gør simpelthen bare ved at sætte ind i den her distanceformel, distformel, hvor man har den absolutte værdi her på toppen, hvor man tager de her faktorer, der står foran x og y og minus 7, og så ganger man så dem med punktet, og nedenunder har altså den hedder a gange x plus b gange y minus c, tror jeg. Og så hernede, der har man så bare kvadratroden af de to for de to vores kvadratroden af a og b i anden. Så er der så et bestemt beskæring mellem linjen M og cirklen, og linjen M, der får vi oplyst, at den går igennem cirklens centrum, og at den er, hvad skal man sige, ortogonal med linjen M. Den står vinkelret på den, samtidig med den går igennem cirklens centrum. Så hvis man bare opstiller en parameterfremstilling, så ved vi, at vi har som udgangspunkt cirklens centrum, og så har vi en retningsvektor, og det er bare linjen M's normalvektor, som er 3 over 4. Og ja, det er jo egentlig bare det. Så har vi en parameterfremstilling for den. Den er 3 over 4, fordi at det kan man aflæse fra linjens linje. Og det fungerer på den måde, at de to tal, de er en udtryk for normalvektoren til en linje. Og normalvektoren til en linje er jo virkelig ret på linjen. Så derfor så er det også, hvad vi kan bruge som retningsvektoren, fordi vi ved, at det skal være virkelig ret på. Derefter så kan man solve via t, eller i forhold til t, hvor man egentlig bare sætter de to tal ind i, altså x og y har vi her, med t som ubekendt, og så sætter vi bare det med cirklens ligning, og løser i forhold til t, og ud fra det, så får vi at t enten er minus 2 eller 2. Og koordinaterne, jeg ved ikke, hvad der går galt, men vi har fjernet i udregninger, men koordinaterne er så her. Og det er så, hvor vi indsætter minus 2 på t's plads og 2 på t's plads. Og der kan vi se, at der findes 2 punkter minus 4,9 og minus 9 og 8,7. Her har jeg tegnet cirklen og de to linjer. Og ja, det passer meget godt med at de værdier, der er rigtige. Den grønne, det er linjen, og centrum er super. Så er det opgave 13, hvor lad os tage opgave 12 først. Opgave 12, hvor opgaven den går ud på at bestemme arealet af M, og det er sådan set let nok, det er bare at se her. Først så finder man skæringerne med x-aksen, og det gør man ved at bare sige f af x, den er ligning, hvornår den er lige 0. Og hvad for nogle x-værdier er det. Du siger 0 er lige med det her, og så finder du ud af, hvad x-værdierne er. Og det finder man så ud af, hvad jeg har gjort her, og der kan jeg så se, at det er minus 4 og 4. Så integrerer jeg sådan set bare, hvad jeg har gjort i Inspire, integrerer formlen og sætter det bestemte integral, og sætter den øvre værdi som 4 og den øvre som minus 4. Og så har vi 21,3 som areal. Dernæst så handler det om at bestemme det skalerede område i udtrykket x. Igen så har vi, at vi ved, at arealet det er det samme, det drejer sig om den samme funktion. Så det er 21,33. 21,33, og så er det bare et spørgsmål om, hvordan man kan udtrykke boksens areal gennem x. Og det kan man sige, at den er 2x lang, fordi vi hele tiden er fastnået der i grafen. Den vil være så langt, som den er fra origin til x, det er den gange 2.
og så 2 gange det her x, og så ganget med f af x, og f af x kan jo selvfølgelig udtrykkes via x, som det står i den oprindelige funktion. Så det har jeg så gjort her. 2 gange x gange 4 minus x i anden over 4. Og så kan man se her, der har jeg så lavet et eksempel, hvor jeg har prøvet at sætte nogle forskellige størrelser ind. Og her udregnet areal, eller så har jeg så fået inspireret til at udregne areal af boksen og trykket det fra. De 21,33, og det er så 11,93. Og så samtidig har jeg set, hvilken punkt er det boksen rammer i. Det er 1,42, så det sætter vi som x. Og hvor jeg får et meget lignende resultat, som tyder på, at det er den rigtige sammenhængsmetode. Så er det opgave 13. Her handler det om at bestemme en ligning for planet A, der indeholder de her punkter. Og det gør man simpelthen ved at finde først 2 vektorer. De 2 vektorer de findes ved at trække altså 2 vektorer ud fra, her er fundet de ud fra A, så det vil sige fra A til B og A til C, og det gør man jo bare ved at trække dem fra hinanden. Altså B minus vektor B minus punktet B minus punktet A for at finde fra A til B og minus fra A til C. Og hvis man så tager krydsproduktet af de to, så finder man normalvektoren, altså de 2 vektorer man kommer op med der, så finder man en normalvektor, som står vinkelret på de 2 vektorer, som ligger i planet. Og det vil så sige, at det også skal bruges som normalvektoren til planet. Så skal man bare tage udgangspunkt i et af punktene på planet. Og her har jeg taget udgangspunkt i punktet A. Og så har jeg sat de her tal fra normalvektoren ind foran i planets linje. Og resultatet kan jeg se. Dernæst så er opgaven at finde vinklen mellem A og B. Og det gør også egentlig bare via en formel, hvor du tager hver vektor krydsproduktet af planet A, og så kommer krydsproduktet af planet A og B over længden af hvad skal man sige, normalvektorerne for de to. Og det giver så en vinkel, og i det her tilfælde kan man se, hvis man kigger over på den her, at det er vinklen, den ydre vinkel, der er udregnet, den store vinkel, og typisk vil man måske tale om, at de to her, der vil være 2 vinkler på hver side, altså mellem 2 planer, som man kan se her. Og så kan man bare trække 100 tal fra den vinkel 180, og så trække vinkel fra, så får man den spidse vinkel. Til sidst så er der en opgave, hvor man skal bestemme arealet af G. Undersøge om G til I og A til E er parallelle. Det har jeg så gjort her. Og hvis de var parallelle, så ville der være en konstant, hvor man kunne gange den ene med den anden. Og først har jeg selvfølgelig lige skrevet A til E op, det vil sige E minus A og minus I minus E. Og så har jeg så prøvet at sætte dem ind og solve og se om der var en konstant, der kunne vi lave den ene op til den anden. Det var der ikke, og det betyder så på, at de to ikke er parallelle. Det viser, at de to ikke er parallelle. Ja, så til sidst er der den sidste opgave, hvor der står, at man skal bestemme arealet. Hvis man skulle bestemme arealet, så kan man tage at lave en vektor, der hedder A til G og A til E, og så tage determinanten af den, som også er et udtryk for det udspændte parallelograms areal, og så tage det halve af det areal,
og ligeledes gøre med fra I til G og fra I til E. Og så igen tage determinanten af de to vektorer, og det halve af det, og så lægge de to oven i hinanden, og dermed vil man kunne udregne arealet for den flade. Nu kan jeg ikke finde ud af at få en spire til at tage determinanten af vektorer i rummet, da de sagde, at det skulle være et kvadratisk matrix, der skulle indsættes. Så den må lige finde ud af, hvad man gør. Ellers var det det.